Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen. Nu er der jo gået 6-7 måneder siden jeg lavede min sidste video, så jeg tænkte, at det var tid til en opdatering på, hvordan eventyret med den lille e-op er gået. Og det kan jeg godt give jer nu, fordi nu er jeg på barselsorlov. Lille fyren han sover, og så må vi se, hvor lang tid det varer. Men i dag kommer jeg til jer live fra hjemmestudiet, fordi at konen har taget elbilen, og det siger jo så lidt om, hvordan det har været at have den. Men grundlæggende, uden problemer, fantastisk. Jeg kan prøve at tage jer igennem min dag. Jeg har kørt nu i 3,5 måned til Aarhus og tilbage igen. Der er cirka 60 km på motorvejen og 45-46 km på landevejen. Og jeg ynder at tage landevejen ud og motorvejen hjem. Og det vil sige omkring 100 km, 106 km i alt. Og det kan den lille e-op fra 2014 med et batteri på 16 kWh ikke klare på en opladning om vinteren. Måske om sommeren, men jeg har ikke forsøgt mig. Dels fordi det ikke er sommer, og dels fordi at det ikke føles helt godt at tømme batteriet fuldt ud. Det har jeg prøvet en gang, da jeg skulle køre hjem fra mine svigerforældre. Det gik lige præcis. Den kom på 0, minus 2, minus 3. Nej, det sagde den ikke, men den var i hvert fald med skildpadde i displayet, og sådan. Det var ikke helt godt. Men jeg kom hjem, og jeg satte den til at oplade, men det ville den så ikke, for så var den gået i et eller andet standby mode. Og det var jeg så lidt bekymret for, så jeg fik den blinkede rødt. Og så fik jeg den på et fejeblad, og så kørte ned til automekanikeren, og så kiggede mekanikeren på den dagen efter, og han sagde, at den lader da fint. Så den skulle bare lige have lidt tid. Den skulle bare lige æges lidt og passes lidt på at klappes, og så skulle den ellers bare lige have lidt tid. Så kunne den lade igen. Det er det eneste problem, udfordring, jeg har oplevet. Så det jeg gør, det er, at jeg om morgenen kører afsted til Aarhus Universitetshospital, hvor jeg arbejder, og der er cirka 45 km. Det kan den sagtens køre uden problemer. Og så sætter jeg den til at oplade. Og der er så cirka, det ved jeg ikke, 40 km tilbage på den. Så jeg vil sige realistisk om vinteren i røvvejr, hvor man kører på landevej, der kan den køre 80, 85, 90 km, sådan som den står i dag. Det vil jeg ikke gøre, for jeg vil ikke køre den helt ned. Det er ikke rart at komme ned på de der 10-5 km, medmindre man er meget tæt på en lader. Det kan godt lade sig gøre, men det føles ikke sådan så rart. Og det er også min oplevelse, at der jo er lade stander overalt. Det tager bare noget tid, hvis ikke man lige finder en hurtig lader. Og det skal jeg nok også fortælle jer om. Men jeg kommer ud på arbejdet, og der har jeg så fundet nogle ladestandere, som står tæt på. De første 3 måneder her har jeg lavet gratis på OK's ladestandere, fordi de har været ved at oplave noget indkøring. Og det er så her fra den 28. marts, koster det så 2,5 kr. Per kWh. Så jeg har faktisk lavet op gratis i de 3 måneder, jeg har kørt, når jeg har kørt hjem igen. Så går jeg på arbejde, og så henter jeg min bil igen. Når jeg har ladet op, og så kører jeg hjem cirka de der 60 km på motorvejen, og så er der 40-45 km tilbage på laderen, når jeg kommer hjem, plukker den i, og så lader den op. Og den har i gennemsnit et forbrug på 16,9-17,0 kWh per 100 km. Det vil sige, at den kan køre 6,5-7 km per kilowatt time.
hvilket jo er rigtig fint. Det er en forholdsvis effektiv lille bil, når man tager i betragtning af, at den er fra 2014, og teknologien kun er blevet bedre. Så det fungerer, og det er fantastisk at køre i den. Dels er det økonomisk sparet mig for mange penge. Jeg regner ud, jeg har cirka sparet 2-3.000 kroner om måneden på brændstof. Og dels er det en glæde at køre i den. Den er lydsvag og fungerer upåklageligt. Jeg sætter mig ud om morgenen og lige tænder for bilen og får aircondition til at køre, og hvis der er is på ruden, så kan man en lille knap, man trykker, så er der faktisk opvarmet forrude og bagrude i min e-op, hvilket jo er komfort extraordinaire, og det er virkelig lækkert. Og så tænder man lige sædevarmen, når man kører afsted. Kabinen er varmet op til 21 grader, vuff, ude på landevejen, og så afsted, podcast i højtaleren, yes, det kører. Jeg har ikke kunnet gøre det via en app, som jeg havde tænkt, jeg ville, fordi Volkswagen laver elendigt software, og den lille bil er ikke helt opdateret til det. Det vil koste 9-10.000 kroner at få en ny onboard communication unit installeret, og det vil jeg ikke ofre på den for at kunne betale 600 kroner om året til Volkswagen for at kunne have en app, der nogle gange fungerer. Det er ikke optimalt. Men så må man jo bruge sine ben og sin hjerne, så jeg går ud om aftenen, når børnene er blevet puttet, og så sætter jeg bilen til at lade, og så lader den en 3-4 timer, så er den fuldt opladt, så stopper den, og så om morgenen, når jeg vågner, så tager jeg iført mine meget smukke boxershorts, hvis jeg selv skal sige det, og slippers ud i kulden og tænder elbilen manuelt, og hvis der er is på, så tænder jeg også forudvarmeren. Ja, så det fungerer. Ja, og det må man jo tage med til en e-op fra 2014 som ikke har alle udstyret, som man den koster også lidt mindre end en Tesla for eksempel, eller en BMW. Ja, og der har ikke været nogen problemer. Det er grundlæggende fuldstændig enkelt og velfungerende at lade sin elbil, og er man lidt mere ved muffen end mig og køber sig en 50 kW eller bare 36 kW elbil og derover, jamen så har man som er fra 2017-18 stykker, så har man ikke de udfordringer, som jeg har. Så jeg kan kun sige, at det har været nærmest glat og enkelt for mig at få en elbil, og det kan kun være mere enkelt, hvis man køber en nyere model, der har et lidt større batteri. Så er der ikke nogen bekymring i forhold til rækkevidden, der er ikke nogen bekymring i forhold til ladere. Jeg har også ladet gratis på en hurtiglader på Circle K. Det er også herfra, om et par uger bliver det også, kommer det også til at koste nogle penge. Jeg mener, det er 4,5 kroner per kilowatt-time. Det har også fungeret fuldstændig upåklageligt, og der har været to udtag, og de gange, jeg har skulle vente, der har jeg skulle vente i maks halvandet minut, hvor jeg så lige sad og kiggede ud i luften, og så kørte den store Tesla, der holdt der, og så kunne jeg komme til at lade min elbil. Og den lader hurtigt, fordi den har et lille batteri, så det tager et sted mellem 10 og 15 minutter, alt efter hvor meget juice der er på den fra starten. Og det vil så sige, at jeg sidder der og kigger på en lille tv-show i 10-15 minutter, eller måske går jeg ind og får mig en kop kaffe med havredrik. Det kan jeg nemlig godt lide.
og så ja, er bilen opladt, og jeg kan køre videre. Den lader med 50 kW. Det kommer, det, hvis det er optimalt forhold, det plejer at ligge mellem 36 og 40 kW, og det plejer ikke at være noget problem. Ja. Hvad skal jeg mere fortælle jer om? Jeg har besparelserne, de har været eksorbitante, markante. På trods af, at den har kostet mig omkring 90.000 at indkøbe, så, som jo er måske 20-30.000 mere end en op med benzin, så har den sparet mig for meget, og ikke mindst har den givet mig en fornemmelse af, at jeg gør noget godt for miljøet, og det har føltes rart at sætte sig ud i den hver dag. Og det er altså også ved at betale for, plus at jeg regner med, at jeg kan få mere for bilen, fordi den er mere værd. Brugtmarkedet er steget, og jeg regner med, at der er nogle ældre damer, der godt kunne tænke sig at køre rundt i en lille elbil i byen, hvilket den er perfekt til. Men den kan også køre 50 km ud og så lade og så køre hjem igen. Og rækkevidden er de der 80-90 km om vinteren i minusgrader og dårligt vejr, og omkring 100 km, 110 km om sommeren. Men man vil ikke køre den helt ned. Det er ikke rart at køre den ned under de der 20 km, så ja, 80 km, det er reelt rækkevidde på min telefon, eller på min bil. Og nu kan I høre, at lille manden er vågen, så jeg er straks tilbage. Så er jeg tilbage. Nu sover lille fyren, og jeg kan snakke videre. Det er sådan, at jeg tænker på, vil jeg købe den her bil igen? Ja, det vil jeg helt sikkert med det budget, jeg nu har. Og jeg vil sige, jeg er sikker på, at der også er andre, der vil overtage den her bil efter mig, når jeg er færdig med at bruge den om et par år. Og jeg ikke længere skal have den. Og jeg tror heller ikke, den falder ret meget i værdi, men det kan vi jo se til, når jeg engang skal sælge den. Den er sjov, behagelig og enkel. Og det er nemt at lade, og det er ikke noget problem i Danmark. Der er masser af ladestandere. Ja, nogle gange skal man vente lidt. Nogle gange skal man køre et andet sted hen. Ladestanderne kan være svære at finde. Der er stadigvæk udfordringer, og der skal mange flere ladestandere til. Men det er ikke noget problem, og det er ikke noget, der behøver at afholde folk fra at købe elbiler. Det fungerer. Ja, jeg håber, du har nydt denne lille opdatering. Jeg laver også en engelsk version, og jeg prøver også senere at lave en lille video, hvor jeg går rundt om bilen og forklarer lidt om den. Ja. Fedt, lyttede med og så med. Vi ses.